Jeg ved ikke, om mit navn er Holst. I dag skal jeg op til TV2 Øst, hvor jeg er blevet med i sådan et talenthold. Jeg skal møde en hel masse nye mennesker i forhold til det her med det her talenthold. Og jeg tror bare, det bliver en fantastisk dag, men jeg har ikke så meget tid, så jeg lader os bare se at komme i gang. Så er jeg kommet op på TV2 Øst. Nu må vi se, hvordan dagen det bliver. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at møde alle de her andre unge mennesker, som er med til det her. Solen. Det er bedre, at jeg lige går ud, så bliver det en overraskelse. Jeg lover Mathias' kamera, fordi jeg er ondt rundt på øst her. Jeg har lige sagt pæn hej, vist min overkrop i de fleste tilfælde. Det lød forkert. Det lød faktisk meget forkert. Jeg har valgt lige at slå mig ned her, fordi jeg synes lige, at jeg vil dele mit første håndsindtryk omkring Mathias. Se, jeg stalkede Mathias, inden han kom her på TV2's talenthold i dag. Jeg var lige på en YouTube-kanal. Jeg så lige hans Facebook-profil. Det lyder meget klamt, det her. Og det synes Mathias nok også, når han ser det. Men pointen var, det jeg møder, det er sådan et dejligt varmt menneske, som laver noget meget autentisk content. Det synes jeg er mega fedt. Så er jeg stadig ærende at møde ham herinde nu, hvilket egentlig reflekterer hans personlighed. Så videoerne matcher, hvem han ligesom er. Det synes jeg er mega fedt. At jeg gerne vil give Mathias en kæmpe krammer lige om lidt. Han ved det ikke, så vi kan lige prøve at fange ham. I bedste fald, så ser vi, hvad han siger til det. Jeg vil nok lige klippe den første del ud. Hvor du lige står ud der? Nej, det var faktisk... Hej. Nu er vi blevet færdige herinde på TV2 Øst, og nu skal jeg hjem og redigere. Og så må vi jo så se, hvad der så sker. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal hen og redigere noget til min storebrors hjemmeside, og noget til min YouTube-kanal, og noget til Jam. Og så har jeg lavet noget til Rugby, så det håber jeg, det bliver han glad for. Så det skal jeg hen og gøre nu. Så er jeg kommet hjem til mig selv, og jeg har sådan en udendørs terrasse her, hvor jeg bor. Der er jeg lige ude, fordi der er godt lys, så jeg bliver lige her. Men jeg er lige kommet hjem. Nu skal jeg hen og lave noget aftensmad sammen med min bror. Det bliver engelsk bøffer med noget lækkerhed til. Så skal jeg lige fikse de her sømme. Det var Martin. Ja. Får du bløde løg? Ja, mest af dig. Nå! Bimmelum! Nej, bimmelim. Nej, bimmelum. Nu skal I se her. Så sætter vi ned med svampe. Vi skal også lige have en lille bitte af en ske. Sådan en her. Det er okay. Så sætter vi lige og ser bunden i røven og alt det der, ja, ja. Så er der mad. Nu er det nogle 10 år siden, at jeg sådan optog sidst. Så kommer min storebror og siger, hvad er der koncert i Majbo? Skal I ikke tage til Majbo og kigge? Så siger jeg, det ved jeg sgu ikke, om jeg har råd til. Jamen det er gratis, siger de. Nå, jamen det gør vi da godt. Så nu er mig og min storebror på vej til Majbo for at se en gratis koncert. Og der er sådan mange af sådan nogle kulturting her på Sydhavsøerne. Så det er jo bare med at tage dem, når de kommer. Og det gør vi nu. Så nu er vi på vej derover til. Og jeg har kun lige en kort besked til jer, som kommer lige om lidt. Hvis I kunne lide videoen, så giv den et like, og hvis I ikke kunne lide den, så giv den et dislike. Men så skriv ned i kommentarfeltet, hvorfor I kunne lide videoen. Jeg kan nemlig altid bruge konstruktiv kritik. Og ellers, så husk at abonnere på min kanal. Husk at trykke på klokken, så du får at vide, hvornår der kommer nye videoer op. Og hvornår jeg livestreamer på min YouTube-kanal. Og ellers, husk på, mit navn er Holst, og vi ses.